Jeg synes at det var virkelig også igen en kamp, kan man sige, ikke? En god kamp. Det er det, der hedder, det hedder afbrudt samleje, det der, er det ikke? Og det er første gang, vi får lov til at gøre det i en seng. Og så bliver det stoppet. Ja. Det var enormt svært, fordi det pludselig var en seng. Det var faktisk den eneste sexscene, som var besværligt at lave, fordi hvordan, når man så skal lave det i en seng, så kommer det til at ligne alt det der. Ja, men også den klassiske med, hvor meget dyne, hvor lidt dyne. Nu er der så meget på, at det viser sig, at vi gerne vil dække, fordi der er en film. Og nu er der så lidt på, nu er vi så modige. Altså, det er en sindssygt svær balance. Ikke i forhold til vores blufærdighed, men i forhold til det signal, man sender. Ja, men også fordi lige pludselig så, man gider ikke lave sexscener, som ligner de der 1000 millioner sexscener, man har set på film. Og så lige pludselig, når de ligger i en seng, så kommer det til at ligne det. Jamen, fordi man er op imod sådan noget. Lige lavet en anden film. Hvad? Utrolig dejlig situation, du ligger i der, Niels. Ja. Jeg er faktisk blevet spurgt, om dit hår på brystet er rigtigt, eller om det er noget, du har sat på. Og så det synes jeg nu, du skal svare på selv. Vi lignede det på. Jamen, det er for privat. Det var der, hvor du skulle møde de der 3 timer før os alle. Og der er jo så egentlig stadig på, at det var rigtigt. Ja. Kan du være, at vi ser det? Hvilket jo er løgn. Den bringer tvivl ind i billedet. Det er der faktisk mange, der har spurgt om. Det er ikke engang løgn. Noget af det er mit væsen. Der er faktisk en... Men et spørgsmål om det skæg, det har nogensinde været dit.